Karen Kjær, du har malet det her maleri. Er der noget med, at du har været lang tid om at male det? Det har jeg faktisk. Det er jo nok en proces på 3 til 4 år. Jeg har været meget optaget af at finde ind til den lille pige, som ikke er blevet spoleret af normer. Så det er sådan lidt noget tilbageblik i det, og dermed går det jo længere tid. Men jeg arbejder jo på den måde, at jeg kalder mig selv intuitiv malekunst. Og det betyder jo, at jeg startede med en fornemmelse af, hvad farver det skal være, og en fornemmelse af at føle mig ung og alene. Og derfor er jeg ude at vandre i naturen, og det var vigtigt, at hun ikke blev så stor, fordi det var et stort lærred, og det var vigtigt, at området var stort. Jeg har faktisk meget fokuseret på det der med det, hun er op imod, den retning, hun går i, og så hendes baggrund. Man kan sige, at baggrunden er rimelig nuanceret. Og så er jeg optaget af, at centrum i billedet er for mig faktisk en musling. Ja. Og jeg vil kalde det, og det har nok noget at gøre med, at jeg bor i Løgstør og har været med til at lave Løgstør til en muslingeby i Brændt. Og jeg synes faktisk, at det der muslingeskal, som man kan se i bunden, som så også er blevet lyserød, fordi selve, ja, det er en pige, ikke også, og man forbinder lidt den sarte rose med kvindelighed og mild kvindelighed, måske lidt ny kvindelighed, ja. Lidt ung kvindelighed, lidt uberørt kvindelighed, og så er det musling der, som jeg jo absolut ser som kvindeskød, ja. Moder jordskødet. Ja. Men som også kan være en kløft at have den facon, som en musling har. Jeg har før været optaget af muslingebilleder og med den kvinde, der lå i en musling, med hele den sanselighed, det ligger i at se selve muslingen inde i den åbne skal, ikke også? Så der er noget symbolik der for mig, som har været vigtigt. At hun får blå strømpe er også inspireret af, at jeg tror, jeg engang har set det. I hvert fald har jeg set de røde støvler, og jeg har også malet et billede med røde sko på en pige. Det der med, at hvis man tør træde ud og tage sin kvindelighed til sig, så bliver man modig. Og dermed kan man sige, at den røde farve er kraftfuld, hvor den rosa er meget tilbagelænet, kan man sige, og mere blid, ikke? De blå strømper, det er den maskuline side. Og de er knæstrømper, så det er ikke sådan tænkt på, at hun skulle være så feminin der. Selvom jeg synes, hun er sart og feminin, ikke? Så har hun fået knæstrømper på, fordi hun skal jo have fat i den der maskuline kraft for at komme frem i verden. Og ellers synes jeg jo, når man arbejder intuitivt, så skal det jo også være op til beskueren og se, hvad er det for et miljø, hun er i. Det synes jeg, at det i hvert fald er vigtigt, at det ikke bliver helt synligt. Billedets titel er På vej til at blive kvinde. Ja. Og du sagde også, at hun er en ung kvinde. Og så kommer jeg til at tænke over hendes bevægelse. Den måde, hun holder armene på. Altså som om, enten så er det måske sådan en måde at gå på line. Altså det kan være en vanskelig færd at finde sin egen måde at være kvinde på. Og det kan jo også være noget, der både griber ud i fremtiden og stadig holder sådan lidt fortid med sig. Kan du huske noget om, hvad du sådan var inde på med den der? Jamen, det er jeg helt sikker i, det der med, at det er meget lodret ved foran i motivet, kan man sige. At det er egentlig en kraftfuld bevægelse at gå til at blive kvinde, ikke? Fordi man skal både lære at være høflig og pæn og sød og nydelig, og man skal alligevel kunne klare sig i vores verden, hvor der er den maskuline kraft, der bliver værdsat. Modet, det at handle, ture handle, blive synlig, stå ved sine meninger, så rod. Man kan sige, altså den pige, der går der, hun er nysgerrig, hun tør at undre sig. Og det er måske ikke
synes jeg, jo, for videnskabsfolk er det nok en stærk side for mændene, også i vores kultur. Men ellers, den almindelige maskulinitet, den giver nok ikke mere så meget ansat, hvis det ikke sådan skærer igennem og giver lidt sort hvid. Og det synes jeg er vigtigt at få med. Og det tror jeg, de blev knæster op og siger. Så hele den her proces, altså 3-4 år, er det også en proces, hvor man kan sige, det er både noget med at få det ud på lærredet, men måske også en proces, der kigger indad. Det er også i dig. Lige snart det er intuitivt, så bliver det en proces, der kender indad. For så bliver det pludselig synligt også, hvad jeg selv har gang i. Jeg er meget socialt realistisk i mine billeder, og også gerne lidt humorisme, men det tror jeg nu ikke så meget er med i det her billede, det ved jeg ikke. Jeg er også lidt optaget af, at det måske er mere end mellem himmel og jord, som vi helt kan regne ud. Og det er optaget, det er det, der ligesom sker nogle ting omkring hende, ikke? Også i de der sarte spirituelle, den turkise, der ligger omkring hendes brystområde, som også er transparent, eller i hvert fald lagt på transparent, ikke? Godt nok lagt på med kridt, som jeg så har fæstnet bagefter. Og så det samme med den spirituelle, der går ud fra pinealkraften fra pandeområdet. Det er jo sådan noget, som jeg ligger ret bevidst på, fordi jeg synes, at det må være noget bevægelse omkring det, hun er optaget af, ikke? Altså, det indre skal jo gerne spejles i det ydre. Det er, jeg tænker også, at det er som om, der er forskellige maleteknikker. Det er det altså også. Nu sagde du lige det der med kritik også, og man kan godt se den der, det er jo sådan et, altså næsten sådan et sløret, eller sådan røg, eller noget eterisk, der sådan kommer, der er i hende der omkring brystområdet og med pineal. Og jeg tænker også, de grønne elementer, du har her. Det er også kridt. Ja. Det er også med kridt. Det er altså sådan en oliekridt, i hvert fald den grønne er. Jeg tror, den lyser derop, som jeg har kun tværet ud. Hele maleriet er malet med oliemaling. Ja. Det er dejligt. Ja, det er dejligt univers at være i, fordi det kan man også blande. Jo. Jeg er også meget akvarelmaler, og der flyder det sammen. Der kan det være svært at styre, det kan man mere i olien, ikke? Men man kan også få det til at flyde sammen. Hvordan har det været for dig at slippe maleriet? Det er for ganske nylig, du har malet færdigt. Ja, det er det. Efter de her adskillige år. Ja. Altså, hvordan vidste, altså det der med at vide, hvornår maleriet er færdigt? Jeg skal være helt ærlig, så må jeg sige, det hjælper mig til at komme og se det billede og sige, wow, det kan jeg lide. Og det kan jeg lide, fordi jeg er i et job med unge mennesker. Jeg tror, det var nogenlunde, som du sagde det, ikke også? Og derfor så følte jeg faktisk, at budskabet var jo nået ud. Selvom det var et indre budskab, ikke? Og så følte jeg faktisk, det var færdigt. Jeg havde tænkt noget, jeg kunne gøre bedre, men da jeg kom her i dag, så jeg tænkte, det kan jeg ikke, fordi jeg synes, det er en budskab, der er. Jeg er glad for det billede. Jeg er glad for, det hænger her sammen med unge mennesker.